Mette Frederiksen skal i hvert fald få rigsretssagen, og det der er kernen i Kjelds sag, er jo også at spørge, hvem der er de egentlige terrorister. Jeg mener, at Mette har indgivet frygt hos den danske befolkning, da hun lukkede landet ned. Jeg har skrevet en klumpe på 24 nyt, kom jeg til at nævne igen, at frygten er mit våben, ikke? Altså, ja, præcis. Og hvem var det, der sagde det? Det var Hitlers... Hvad hedder det? Nej, Heinrich Hitler, han er citeret for at sige, det gør ikke noget, de hader mig, bare de frygter mig. Nå, ja. Jamen, jeg mener også, at han nævnte, at man kan styre folket, så længe man kan indgive frygt. Ja, men jeg elsker historiske sammenligninger, fordi det, der er interessant, det er, at vi har i 30'erne fascisme og nazisme, og i dag har vi venstre-radikalisme og woke, og de kan tage hinanden i hånden. Ikke? Og de er lige autoritære, de er to af alene samme dårlige stykke. Ja, lige præcis. Og det er jo også det, at man sætter det op som den her højre og venstre fløj, der er i kamp med hinanden. Ja. Men man ser jo alligevel, at det er de borgerlige partier, der har stillet en advokatundersøgelse, eller de har stillet mere til ansvar for de lovgivninger. Men så har man jo sådan nogle semi-socialdemokrater som Ellemann Jensen, folk uden boller. Lykke, som jo er en levebrødspolitiker i en grad, som er utrolig. Og nu udtaler jeg mig som debattør, skal jeg helt sige. Ja, det er også det, for der er forskellige roller der. Ja, nu har jeg den kasket på, hvor der står, at jeg er debattør. Ja. Og det vil jeg have lov til. Og det er jo en del af hele den her kamp, du også påfører. Vi har ytringsfriheden af en årsag. Ja. Og vi har en skærpet pligt til at ytre os, når det er, vi gør os selv til repræsentanter. Men må jeg spørge, om du selv har været tilkommet? Du sagde, at du kendte Glistrup. Ja. Er du med i Fremskridtspartiet? Nej, det var jeg ikke, men jeg har jo siden 68, hvor russerne rykkede ind i Prag, været engageret i politik, i hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Jeg kan huske valget i 73, hvor Glistrup kom ind, og min far og mor, de var selvfølgelig dybt frustrerede over, at man kunne stemme på sådan en mand. Erhard Jacobsen også, ikke? Og så er det sådan gået slag i slag. Jeg har været KU'er tilbage i 80'erne, melder mig ud i 83 i forbindelse med, at man ændrer udlændingeloven, hvor man åbner sluserne. Det skal der ikke sige. Jo, det gjorde jeg. Så man kan sige, at jeg er rimelig konsekvent. Jeg har en kort periode været medlem af Nye Borgerlige. Udtrådte, fordi at jeg kunne ikke få svar på, hvad så med min far. Jeg er ikke... og så er jeg der på Christiansborg som... medarbejder for DF, sidder og lavede deres beslutningsforslag og så videre. Ikke? Så jeg kender dem godt ind i maskinrummet. Så der kan jo være flere årsager til, at sådan en som Kent Nielsen, han er vigtig for myndighederne at censurere. Han er jo også både islamkritisk, coronahåndteringskritisk, globalistisk, magtdelitærkritisk. Kan man tillade sig at være kritisk i Danmark, eller... det hele coronaperioden, som kørte, den viste jo, hvor skrøbelig demokratiet er. At det er en meget tyndt lag fernis i virkeligheden. Vi har et folkestyre, som vi har haft siden 1849. Ikke? Yeah. Og hvor det er den enkelte person, der afgør, om demokratiet fungerer, eller dysfunktionelt. Yeah. Og Mette Frederiksen er det værste eksempel på... Og modsætter sig en person, som i den grad, efter mit hoved, har en antidemokratisk indstilling. Mm. Er du klar til at frelse store bødedag? Ja, af mere end en grund. Fordi det er endnu en løgn, vi får, om at vi kan redde Ukraine, hvis vi frelser, eller hvis vi sløjfer en bødedag. Kristendommen. Altså, det er fjerner kristendommen sindssygt. For våbens skyld. Ja, ikke? Ja. Altså, endnu en løgn. Jeg vil sige, jeg ved med sandhed, jeg er sikker på, at Frihedslisten vil elsker have dig, men jeg vil altså også ønske at have dig som retsordfører for partiet samfundssind. Du er helt fantastisk. Jeg hørte lige der, vi snakker omkring Ukraine og sådan noget. Jeg vil sige, at kongebeviset for, at Mette Frederiksen overhovedet ikke er interesseret i at standse dernede, det er jo, at hun faktisk udmeldte ret hurtigt, at alle kunne drage i krig dernede, både på Rusland og Ukraines side. Altså, og så er mit spørgsmål bare, hvornår begynder vi at sende våben og penge til Rusland også? For det er åbenbart, man må bare gerne holde liv i den her krig dernede, og det er jo også et sted. Det er fordi, det er en hvidvaskningsmaskine, hvor pengene bliver sendt til. Ja, men det er meget sjovt, ikke? Fordi hvis vi tager den historiske parallel til 2. verdenskrig, så var det sådan, at man åndede lettet op ind på Christiansborg, fordi der var en masse danske, der meldte sig til Østfront. Hvis det ikke var sket, så måtte man tvangsudskrive værnepligt. Og det, der var jo 6.000 danskere på Østfront. Jeg ved ikke, om halvdelen af dem de døde, men hvis de ikke havde meldt sig,
så havde Danmark jo sådan set stået et rigtig dårligt lys over for de allierede, ikke? Så historiens hjul drejer om sin egen akse, også i forhold til Ukraine nu, ikke? Hvor man bliver ved, selvfølgelig at en aggression, en angrebskrig fra Ruslands side, efter mit hoved. De skaber den krig, NATO har jo presset Ukraine. Men jeg skal så også sige, som svoren Trump-tilhænger. Jeg siger, det er også! Ja. Er det Trumpist? Ja. Men Danmark great again! Okay. Trump, det var jeg jo helt cool. Jeg har lige fået stjålet min kasket af en flok P-dreng. Ja. Men Trump havde jo stoppet den krig for længst. Ikke? Han er jo ikke ekstremist, han er bare almindelig amerikaner. Jeg tabte ham. Nej, det var da kæmpe. Ja, ja. Jeg tager ham bare senere. Så Trump, han er jo USA's svar på Rasmus Paludan, ikke? I en lidt større format. Altså. Det kan nogen påstå, ja. Selvom han ikke har brændt nogen. Ja. Han har stået med bilen. Du skal passe på, det er lidt mørkt. Jamen, det er det nogle gange i en rigtig vinkel, så bliver det lyst igen. Ja. Og rullet udstede jorden herovre. Men vi vil også til at gå ned og vi vil have bajer. Ja, vi skal sgu fejre. Vi står i hvert fald herude for dig, Kent. Vi er her ved din side. Jeg vil sige, som jeg også sagde før, at det her, det handler jo egentlig ikke om mig. Det handler jo om, at hvis jeg kan blive dømt for det her, så kan alle blive dømt for at sige os mening i Danmark. Så det her, det er altså en kamp for vores frihed, som det jo har været de sidste par år. Hvis de fjerner ytringsfriheden, så der er ikke noget demokrati i Danmark i forvejen. Det kan vi jo se, medier, der kontrollerer staten, og du kan ikke stemme på hvem som helst. Du vil til et folketingsvalg, det er kun i samme region. Og man kan jo mange ting om vores forfejlede påståede demokrati. Jeg bare sige, hvis de fjerner ytringsfriheden, så er vi fucked. Så har vi, det er det eneste forsvar, vi har. Men det er det, der vil det er mundens svær. Og som jeg sagde ind i retten også, det der skete den dag, hvor jeg hissede mig op på Magnus, det kommer jo af, at man har censureret folk, biologer, læger, videnskabsfolk, forskere, alle mulige, som har gået imod den her agenda. Og det er jo dem, jeg har lyttet på. Derfor har jeg ikke taget det her, de påståede vacciner, lader mig teste utallige gange. Regner fuldmigt. Vi står bare der, at hvis de fjerner vores ene, og det er vores eneste forsvar, vi har nu, det er sgu vores mund, altså mundens svær, som Jesus har sagt. Hvis de fjerner det, så presser de os til at være endnu mere udregerende, end bare et verbalt overfald, som jeg vil kalde det, verbalt overhældning, jeg gav Magnus Heunicke. Som jo er fuldstændig velfortjent. Manden er jo massemorder, som jeg har sagt flere gange i retten, og det står jeg ved. Hvor vi går en, går vi alle kendt. Du er virkelig et eksempel på noget, der kan ske for os alle sammen, hvis ikke vi står sammen i at have mod til at gøre modstand. Præcis, jeg er virkelig taknemmelig for, at du tager virkelig et slag for vores alles ytringsfrihed, jo, for det er et angreb på ytringsfriheden, at du er blevet kendt skyldig. Så jeg er taknemmelig for, at Gud har bragt dig den mest vågne advokat, jeg i mit liv har mødt. Han er naturligvis. Tak, Mila Kongsbak, for det. Ja, fantastisk. Vi er alle sammen forbundet, og jeg tror virkelig på, at... Der er ingenting, der er tilfældigt. Nej, ingenting er tilfældigt. Og vi bliver kun testet i prøvelser, og Gud ved, vi kan bestå. Og jeg tror, Kent, han kender din styrke til at vide, at du er en ultimativ frihedskæmper, hvor ingen andre ville have kunne tage det her slag end dig. Der er ikke nogen, der er bedre til at være Kent Nielsen. Skam end dig. End Kent selv. For det er dit land. Det er faktisk ikke mit land, det her. Det er dem, der elsker Danmark, og danskerne og dansk kultur. Det er deres land, og det er jo selvfølgelig også mig. Det er altså ikke... Og så øvrigt fjern mediestøtten. Ja, mediestøtten. Og giv det til VTV. Det gør journalisterne afhængige af, nærmest det er et drug. Ikke? Ja. Lad dem arbejde for føde. Lad dem gå efter sandhed. Og kan det ikke stå, at det udgiver, så må lortet falde. Ja. Som det er med alt muligt andet. Falde, ikke? Men lige nu har vi altså kriminelle mennesker, der hader Danmark, danskerne og dansk kultur til at lide eller aflede vores land. Og det skal vi have stand til. Vi skal have folk, der elsker det, vi elsker. Altså vores kultur og vores land. Jamen også bare frihed og alle de her ting. Det skal være sådan nogle mennesker, der lever det her land. Vi skal sgu ikke have kriminelle forbrydere i en, tak for det. I en kriminel pagt med rådlig glomme forum. Globalister, der ikke engang er demokratisk folkevalg. Det duer simpelthen ikke. Vi skal have stand til det. Tak for det.